Jeg hedder Tilde. Og jeg hedder Mille. Og vi vil gerne begynde på YouTube, hvor vi laver sådan nogle challenge og alt muligt andet. Og det vi skal lave nu, er sådan noget, det minder lidt om Most Likely 2, men det er det ikke. Det er sådan Tilde eller Mille, altså Tilde og Mille. Ja, perfekt. Ja, og det ved I nok godt, hvad er så. Okay. Hvem kunne finde på at synge i badet? Nej, det kunne du sgu da. Det er dig, du hører hele tiden musik. Sådan. Ja, og derfor synger jeg ikke i badet. Og du hører ikke musik, så derfor synger du i badet. Bøvser i offentlighed. 3, 2, 1. Mest usund. 3, 2, 1. Ups. Vildest på dansegulvet. 3, 2, 1. Hun er i hvert fald frækkest på dansegulvet. Det kan man blive enig om. Ja. Mest nørd. Største drengemagnet. Gider ikke skændes. Vi har snakket om det her. Det er dig. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Det er det faktisk. Nej, det er ej. Jo, det er. Nej, det er ej. Jo, det er. Nej, det er ej. Jo, Overvej til ID. Så husk lige, hvor mange der lagde mærke til dig, du. Wow, 2. Nej, der var ikke nogen, der lagde mærke til mig. Det havde du lige, du snakkede om i går, det har det at gøre med Ja, det var... typer. Okay, næste spørgsmål. Hvem er stærkest? Altså, faktisk, når vi slås, så er det sådan nogenlunde lige, men jeg tror, hvis Mille bliver rigtig sur, så er hun nok stærkest. Hvem er mest følsom i den tid på måneden? Den tid på måneden. Drengeglad. Okay, hvad laver vi til? Drengeglad. Okay, det var Mille. Mest dulle. Det er svært. Vi bruger det samme. Jeg bruger også lige, hvis det er øjenskyld, det gør det. Jeg bruger nogle gange øjenskyld. Bruger nogle gange. Det skifter. Ja, det skifter sådan lidt. Sådan. Mest klipser. Så glemt som jeg ikke. Nå, jeg ved ikke glemt. Mest diva. Det er svært. Vi er begge to som diva. Mest pervers? Kan du huske i går? Mærkeligste grin. Ja. Mest ligeglad, hvad andre folk tænker om en. Og så mest lyst til fest. Skud så meget dig. Kan du se James Bond-festen? Hvem kan finde på at vise sig selv uden make-up? Jeg er i hvert fald bedre til det end dig. Mest irriterende. Det kommer an på, hvornår. Det er rigtig irriterende. Hun er så irriterende nogle gange. Nogle gange så lukker hun min telefon, mens jeg sidder med den, eller min computer, eller roder rundt i alle mine ting, eller roder mit hår. Hvem bruger mest penge på ligegyldige ting? Jeg tror godt, det har været det. Altså, så meget gør jeg det heller ikke. Det er jo kun sådan lidt. Nej. Mest bitch. Den er svær. Ja, den er rigtig svær. For eksempel, altså hvis der er en, der irriterer mig helt vildt, så kan jeg virkelig godt også der Pænest. Du er pænest? Nej, det er... Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo! Ikke pænest. Det kan godt, hvis du holder ud af det her billede for at vise det. Okay. Jo. Jeg gider ikke skændes. Hvorfor har jeg glemt det? Mest sund. Altså, jeg er ikke sund, men i forhold til Mille, så er jeg. Bruger mest balsam. Balsam. Hvor mest balsam fandt. Okay. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Jeg bruger meget balsam. Ja, jeg tror også, det var. Okay, men.
kærester. Hvem har haft flest kærester? Jeg har haft 2, så du skal ikke tænke på mig som en eller anden player. Bedst til at tale med andre. Sådan fremmede. Det er helt klart dig. Så skal jeg dig. Hvornår har jeg nogensinde talt med andre? Josefine Flink, Josefine Reumert. Ja, vi startede sådan over Facebook. Det er ikke sådan i virkeligheden. Så har der penge. Okay. Miss Volley. Ja, hun er vild. Det så jeg også lige før, da hun blev skudt på. Lyver mest om sig selv til en fyr. Nej. Mest mærkelig. Mest utålmodig. Mest utålmodig. Jeg skulle da ikke utålmodig. Ikke i forhold til dig. Der er virkelig, hvis jeg skal binde snørbånd, når vi er på vej på skole. Kom nu til dig! Hvad vil du helt skal binde snørbånd? Og så gør du sådan her. Binder det så langsomt. Okay. Var det det? Det var vores video for i dag. Og den var faktisk ret kort. Det var vores video for i dag. Jeg håber, I kunne lide den. I må gerne like, kommentere og abonnere. Rigtig gerne abonnere. Virkelig meget gerne. Lige med like i Og ja, så skal I selvfølgelig følge vores fælles Instagram. Det gør sådan noget. Wow. Og så følger os Mathilde. Følg Mille. Og ja, så tror jeg ikke, hvad jeg siger. Så ja, vi siger bare farvel nu. Ses! Okay. Jeg hedder Mille. Hvem er den mest? Glem det vigtigste.